alt en pakke med en pæn alpakajakke. Og jakkelommen lå der en pakke dameskrå. Frederikke solgte jakken, solgte også skråtobakken for en krone og 50 og en ko og 4 gæs. Frederikke gav i bytte ko og gæs og fik en hytte. Og i byttehytten bor Frederikke med sin mor.